Et SEER-kursus er kurset, hvor vi øver, hvad det er, piloterne de skal gøre, hvis de bliver nødt til at springe ud af deres kampfly over fjendeland, fra det øjeblik, de lander på jorden, til det øjeblik, hvor de bliver samlet op af venlige styrker. Hvis der er fjender i området, eller for den sags skyld civilbefolkning, så har de nok set faldskærmen komme ned, eller i det her tilfælde er en helikopter gået ind og landet tæt på byen. Så det er med at komme væk fra det sted, lige nogle 100 meter væk, finde et sted, hvor man lige kan gemme sig, og lige få vejret, og lige få overblikket. Det er lige at sørge for, at man har sine ting med sig, altså det overlevelsesudstyr, som vi også har med os der. Og så derfra få taget nogle beslutninger om, hvad der skal ske, og så gå i gang med at følge de procedurer, som vi har i forbindelse med sådan en overlevelsessituation. Man kan jo tale meget om det og sidde og forestille sig, hvordan det vil være, men faktisk at prøve at komme ud i en større by og så opleve de problematikker, de udfordringer, som der er ved at bevæge sig igennem sådan en by, samtidig med, at der jo er folk derude, som vil prøve at finde dig og tage dig til fange. Det er noget af en oplevelse. Den der vej, der er lige til højre for os. Jeg tror faktisk, at udtrykket paranoid, det er et rigtig godt udtryk. Altså du har en fornemmelse af, at alle der er derude, hvis der kommer en bil, hvis der er nogen ude af luften, hund, så er de der faktisk for at finde dig. Formålet med vores SEER-kurser, det er jo at lære piloter og besætninger om, hvordan de agerer i tilfælde af, at de styrter ned. Fokuset har så været den her gang, hvad er der så specielt ved det her bymæssige område. Det er alle aspekterne af en flugt-undvige fase. Hvad gør de lige, når de kommer ned? Hvordan snakker de i radioen? Hvordan tager de kontakt til folk? Og hvordan flygter de? Og hvordan navigerer de? Og alle de her ting. I byen var de op imod en fjendestyrke af en lad os sige, ukendt størrelse, som både kom rundt i byen til fods. De havde køretøjer, både militær og civile. Og så har vi også det lokale politi indblandet i øvelsen. Så lige for at simulere de lokale sikkerhedsstyrker, der nu vil være i en given by. Det kan jo godt være, at den koalition, vi er en del af, de faktisk har kontakt til noget af lokalbefolkningen, som ikke nødvendigvis er imod os. Og så kan man få hjælp af dem til enten at komme videre, eller måske komme til at sove, eller få noget mad, eller hvad det nu er. Et af de gode eksempler, vi tit hører frem, det var i Libyen, hvor en amerikansk besætning, F-15-besætning, styrter ned og ender med at tage kontakt til lokale oprørsstyrker. I safehouset, der skulle de tage kontakt til nogle lokale oprørsgrupper. Og de kan ikke stjæle en bil, de kan ikke stjæle noget tøj, de kan ikke så videre, som man måske ville gøre, hvis man var på flugt. Formålet var ligesom at give dem en chance for at gøre nogle af de ting, som man ville gøre. I safehouset klædte om, få noget andet tøj på, tænk lidt over, hvordan de vil bære deres våben og sådan ting. Det er jo hele tiden en afvejning, fordi igen, når hvis først du kommer dertil, hvor du tager kontakt til nogen, en civil, hvordan pokker ved man, at det er den, man tager kontakt til, og at det ikke er et eller andet baghold, som man går ind i. Det skaber en eller anden form for ro, når man så føler, at der faktisk er nogen, der gerne vil hjælpe dig. Ser jo byerne, de bliver større og større ude i verden. Vores operationer, eller flyvåbensoperationer rundt omkring ude i verden, kommer oftere og oftere til at arbejde tæt på i eller omkring bymæssig bebyggelse, og befolkningen rykker mod byerne. Og det gør banditterne også, så derfor så fokuset har der været den her gang. Hvad er der så specielt ved det her bymæssige område?